Hallo alle sammen, og velkommen til Farming Simulator 17. Jeg ved godt, det er et gammelt spil, men... Og I tænker sikkert, Rasmus, din spade. Så spil dog Farming 22, eller køb det. Og så... spil det i stedet for. Men nu er jeg lige blevet glad for Farming 17, eller hvad man kan kalde det. Glad, ved jeg nu ikke, om man kan kalde det, men blevet nysgerrig efter at spille det igen. Så nu klokken 9 om morgenen. Så nu tænker jeg bare lige, vi skal se, hvad der er henne. Og jeg fik ikke præsenteret mappet, men det er Gorale. Eller ikke Gorale, men Gorale. Der havde vi en Setor. Og vores front læsser. Og så har vi noget en Deutsch Fast herinde, hvilket er en rimelig lækker traktor. Åben. Og herinde havde vi det samme. Og så havde vi jo en New Holland, vi også skal have noget af på gården her. Ja, en New Holland. Så har vi en Kværnland. Og endnu en Kværnland. Det er en såmaskine, og den anden er en hav. Jeg ved ting. Jeg ved simpelthen ting, folk. Dudes. Og vi skal vide, hvad vi har herinde. Det er... frø. Hvor er der en dyt andet? Kan jeg vide, hvad vi har herinde? Jeg så lige, der var noget der. Ja, vi har en KCH Axial Flow 1660. KCO Axial Flow 1650. Det er vores Casey. Hallo. Vi lukker lige døren. Og det er egentlig bare rundvisningen af gården. Der skal nok komme et ordentligt afsnit, hvor vi er ude og lave noget markarbejde og sådan noget. Men indtil videre, så kan I jo se, at vi har vores... hallo. Så kan I kan se, så går vi lige over og hiver et håndtag. Så hvad har vi herovre, man? Hvad kan I regne ud, hvad vi har herovre? Vi kan simpelthen få køre herovre, mans. Har du? Goddammit, man. Her har vi også bare skur, og her har vi vores bunkersilo. Og hvad kan vi her? Og vi kan køre. Vi kan gøre ting her. Vi kan så meget ting, mans. Det er det mark 662, x6 og 60. Det er solsikker, der er sol i marken, jeg kan ikke sige hvorfor. Og vi har et tog. Så vi har et tog, man. Vi har et tog, man. Lad os se, om vi kan komme ind i det. Kan vi komme ind i dig? Tog? Det kan vi, man. Vi har så mange vogne, man. Jeg laver video. Så vi har et tog. Lige op igennem de første ting. Vi har en Holland Deutsch, en KCO Axial Flow, og en frontlæsser og en New Holland igen. Så
det var rundturen for dette afsnit. Hvis det er noget, I vil se det her map her, så like lige og subscribe, og så ses vi i min næste video. Så jeg håber, vi ses i næste afsnit.